Jeg var i biografen her i forgårs, og jeg så sådan en mega god film med sådan en knivmorder, og det så bare mega levende ud, og nu tror jeg sådan seriøst på knivmorder. Det virker bare også sådan så livligt i det. Ej, jeg tror sgu ikke på det. De findes altså. Ej, de findes ikke. Jo, de gør. Nej, de findes ikke. Jo! Nej! Sagde Markus, de findes altså. Lad mig komme væk. Fordi det er mere normalt, at man sidder sådan her. Jeg gider ikke sidde på bordet. Nej, jo du vil. Nej. Lad mig komme